skal nu til øvelse 5 med det magiske viskelæder, og vi er stadigvæk i gang med at lege med det her med fremtidens klasselokale, fremtidens klasseværelse, og hvad der er i det. Og det, I skal gøre nu, det er, at I skal lige ud og røre jer lidt. Så I tager lige jakke på og går en tur ud. Og det, I skal, når I er ude, det er, at I skal finde én ting i naturen, som symboliserer noget rigtig godt, altså viser noget rigtig godt. I skal ikke tænke så meget over det, bare noget, I godt kan lide, som I finder i naturen, som er noget godt. Og så skal I finde en ting derude, som I ikke så godt kan lide. Og de ting, dem tager I med tilbage i klassen til undervisningen. Og så snakker I med hinanden. Jeg har 10 minutter. Ej, jeg har et kvarter til at gå ud og finde de her ting og være klar. Og når I så kommer tilbage, så snakker I, fortæller I, hvad I har fundet, og snakker om, hvad kan det positive her gøre med fremtidens klasse lokale, og hvad kan det negative her at gøre med fremtidens klasselokale.